Har du et nummer til dem? Ja. 88. 13. 18. Jeg ringer ind til dem også og fortæller, fordi det hører nok sammen. Det gør jeg. Ja, nej, okay. Det er kun meget Vejle. Og jeg ved ikke, lige pludselig så er mit tv-signal det er røgen, og mit internet er hele lortet. Vejle. Det er noget af Skovgaden. Jo. Jeg har et ikke. Jeg har lige nummer det, så godt nok til mit internet, men jeg ikke kan bruge. Det er 56 69 89 0. Nej, det har jeg ikke. Altså det er... Okay, altså det virker fint, så lige pludselig så går det af, nu står den der ruter, den står og blinker en. Den første lys, og den næste, den blinker hele tiden. Og så er der ikke noget som er hverken tv-signaler nu, så det er også på vores tv-stand, det er på vores fællesantenne. Ja, det tror jeg nok, vi har. Ja. Okay. Jo, men det jeg kan godt prøve lige at... Ja. Ja. Ja, fordi jeg har sådan en digital, receiver ved hjernen, og en zapter, ikke så? Der er heller ikke noget, og så har jeg det ene fjernsyn, det kører gennem selve antennekabel, som kommer fra køkkenet, hvis man kan sige sådan. Ja. Jamen, jeg tror faktisk, de skal nu, du siger, for jeg er ikke helt ud, der er ikke noget lys. Ud til gangen, og det er bare der er 5 til.